Velkommen til Vores Egedal. Vores Egedal fortæller om alt, hvad der sker i lokalområdet, og jeg brænder for at fortælle alle de positive historier fra Egedal. De lokale virksomheder er i høj grad med til at skabe det attraktive lokalområde, Egedal er. Og jeg vil rigtig gerne fortælle om din virksomhed også. Inde på sitet kan vi lave din personlige virksomhedspræsentation. Du kan få knapper med direkte links til hjemmeside, og også for eksempel online booking. Vi kan integrere din virksomheds Facebook-feed. Vi kan putte Google Maps ind, så man kan se, hvor du bor. Og vi kan også lægge dine videoer og fotos op. Det er min overbevisning, at folk de handler med folk, som de har sympati for og som de har tillid til. På sitet kan du skabe gode relationer til Egedals borgere. For eksempel i form af at give gode tips inden for dit felt. Her har Ditlev Ren givet gode råd til at fjerne vanskelige pletter fra gulvtæppet. Jeg vil elske at drikke en kop kaffe sammen med dig og høre en masse om din virksomhed og hvad der driver dig.